Elsker du også bare bøger? Så har jeg godt nyt til dig. Hop ind på denmandighjælp.shop og køb dig et bogsæt eller den store elgebog om aliens fantastiske sommerferie. Og det var på denmandighjælp.shop. Vinder jeg tilbage med mega meget mere Pet Simulator, så skynd dig at like videoen, subscribe til kanalen, og lad os så komme i gang. Venner, jeg sidder inde i Pet Simulator nu. Jeg har lige taget min rank reward, og som I kan se her, venner, så har jeg lidt mange monies. Jeg har 739 milliarder. Og der er jo også kommet den her, opdatering, hvor at udvikleren rent faktisk reklamerer for de her plushies. Han sælger sådan en Pet Simulator X bamse, hvor der hører en kode med, og så kan man få det pet inde i spillet. Men altså, de er allerede udsolgt. Jeg fik ikke lige købt nogen. Men ja, sådan er det. Sådan er det. Men ellers er der ikke sket så meget andet i den opdatering. Der skulle faktisk være kommet en rejsende handelsrejsende. Det er sikkert bare en, der sælger en omvandrende rejsende, der sælger gifler. Jeg ved det ikke, men der skulle være kommet en, der i hvert fald rejser rundt ind i verden og sælger os ting, og det skal vi holde øje med. Jeg ved ikke lige, hvor han er lige nu. Skal vi lige se, om der står noget. Der står kun traveling merchant. Officiel merch, 2 gange events, coins event, det har jeg nyt godt af, Twitter rewards, interface updates, så der er altså ikke noget sådan rigtig vildt på programmet lige nu. Men det skal jo altså ikke ødelægge den gode stemning her i Pet Simulator X, fordi i dag, der håber jeg inderligt, jeg kan få min første mythical. Fordi der er netop flere af jer, der har sagt til mig, at El, du skal ikke købe guldtingene, du skal købe de normale ting, fordi så har du større chance for at få mythicals, fordi du kan købe flere af dem, og jeg tænker, vi kan købe pænt mange af dem her for 39 milliarder fantasy coins. Jeg tænker, at hvis jeg ikke får en mythical i dag, så er det bare ikke meningen, at jeg skal have en mythical. Så please, Roblox guder, udviklerne af spillet. Er det i dag, jeg får min mythical, eller er jeg dømt til for altid at være uden en mythical? Venner, I bliver nødt til at skrive dig pænt ned i kommentarerne. Fordi i dag, der skal vi prøve for at se, om vi kan få en mythical. Vi skal se, om vi kan lokke den frem. Lige ind i Aliens Inventory, så den bliver en del af et super OP awesome team. Men inden vi gør det, så skal vi jo altså lige finde ud af, om vi har set den der rejsende et eller andet sted. Vi har altså ikke set ham endnu. Vi kan lige starte med at tale os Kanonos. Der står, at han... Jeg synes, jeg har læst et tweet om, at han skulle være sådan i... Han skulle spawn her i området et eller andet sted, ikke? Han skulle gå rundt her, ikke? Så lad os prøve at lige gå ned her. Måske finder vi ham. Måske finder vi ham ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi kan forvente os af ham. Jeg tænker også... Da jeg læste om opdateringen til Pet Simulator, den som lige er kommet, der stod noget med, at udvikleren han skrev, at det var ikke de store opdateringer, de store vilde opdateringer, der kom den her gang, men han ville se, om han lige på falderæbet kunne lægge noget super lækkert ind. Og det super lækre, han måske har lagt ind, det er jo nok den her sådan, omrejsende handelsmand. Som, ja. Der er også folk, der siger, at man kan få en rare enchantment for at låse op hertil, men jeg har ikke købt det, og han har fjernet muligheden for at købe det. Så ja, jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre ved det, venner. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre ved det. Og umiddelbart, så synes jeg ikke rigtigt, at jeg har set nogen, der tager rundt her og sælger mig ting. Det må jeg altså nok sige. Vi kan godt lige tage en tur ned igennem. Han kører formentlig på en timer, sådan, så han dukker op, når man har spillet x antal tid. Eller også dukker han op på alle server overhovedet, sådan samme tidspunkt. Og så forsvinder han igen, og så kommer han tilbage lidt senere. Jeg tænker, det er sådan et eller andet, han kører på en timer på en eller anden måde. Men indtil videre, der har vi altså ikke set ham. Og det er jo, hvad det er. Det kan vi ikke gøre så meget ved. Det kan vi ikke gøre så meget ved, venner. Nej, jeg kan slet ikke se ham. Vi kan godt lige suse forbi shoppen hernede og se, om han har stillet sig hernede og tænke, jeg står nede i shopområdet og sælger ting. Jeg ved ikke, hvad han kunne finde på ham her, Bassemanden. Men lad os da lige prøve. Vi skal lige kigge herop. Vi kan også selvfølgelig også kigge i det nye område, Fantasy World. Men jeg tror ikke, han spawner. Jeg fik ligesom forståelsen af, at han skulle spawne i det her område. Jeg tænker også, det er mest fair for nye spillere, at han spawner i de her områder. Ja, yeah, I don't even know, man. I don't even know. Og så står den her og laver ting og siger, hvad? Alright. Men vi har altså ikke fundet den omrejsende endnu. I stedet vil vi altså pille lidt ved nogle indstillinger. Og de indstillinger, vi vil pille ved, det er... Epic. Det vil sige, vi kun kan se Legendary og Mythical Pets, når vi åbner æg. Jeg kunne altså godt have tænkt mig, at vi havde haft muligheden for at sige, ved du hvad, vi vil skippe alt på nær Mythicals, fordi så vidste jeg jo med sikkerhed, hvornår der var en mythical, men det kan vi jo så ikke få lov til, altså. Det er typisk ham udvikleren der. Jeg kaster om mig med Robux til højre og venstre til ham. Men så kan han ikke engang tilføje sådan en lille skipknap på en bitte legendary. Vi har jo en legendary. Altså, jeg vil da gerne have flere af dem, det er slet ikke det. Men det kunne han da godt lige have gjort, ikke? Alright, okay, vi var lige ved at lave en dummer en her. Vi skal nemlig have
ekstra 207 superlok på. Ja, vi har godt nok. De har bare 15 minutter nu. Han har sat den 5 minutter op. Det er faktisk rimelig godt. Ikke dårligt. Alright. Jamen, det vi gør nu, det er, at vi tager auto-hatch på, og så lader vi den her... Okay! Den er sindssygt høj lige at høre på, for nu lader vi den bare stå. Okay, der er allerede noget her, som er legendary i hvert fald. Der må en legendary. Og så lader vi den her køre, fordi vi har virkelig, virkelig mange penge, vi skal igennem her. Det har vi, venner. Vi håber inderligt på en mythical. Er det allerede en mythical, tyder eller hvad? Der er en legendary. Okay, men vi skal have en mythical. Er den her nu? Er den nu? Legendary, hvad sker der, mand? Det må godt nok til at tage lang tid der, venner, fordi jeg kan da lige se, at jeg har 727 milliarder tilbage. Og damn. Der kommer altså... Okay, den her, den kan vi ikke skip. Hvad får vi her? Hvad får vi her? Legendary. Det er utroligt, at man skal sidde her og være sådan lidt utilfreds med en legendary. Men det er bare fordi, vi så gerne vil have en mythical. Oh, mythical, vi vil bare så gerne se dig. For du er lige noget for mig. En mythical på Aliens team, det kan vi lide. Oh, mythical på Aliens team, det vil vi se, bliver det her. Mythical! Okay, venner, det var overhovedet ikke time det. Det var totalt random, det der, at det lige skete. Jeg sad lige og lavede en lille sang til jer, og så kom den altså. Så kom mythicalen. Lad os prøve at se vores første 18 millioner for en mythical. Damn, og det er jo bare den helt normale. Vi har nu set en mythical. Venner, vi skal se... Jeg kan ikke, vi kan ikke stoppe her, vi er jo nødt til at se flere mythicals. Vi skal jo have den i guld. Vi skal have den i, hvad den hedder, i rainbow. Vi skal have dem i alle mulige ting. Ej, den er her, det er mythical. Det kan vi altså godt lide, venner. Der skal vi åbne nogle flere. Skal vi altså åbne nogle flere. Hør, bøffer af. Den her kan vi ikke skip, venner. Er det mythical? Legendary. Vi kommer i hvert fald til at få en guld legendary, det er helt sikkert. Vi har set en del legendaries efterhånden. Og jeg tror også, vi kommer til at kunne opgradere det meste af vores team til de her sådan, Empyrean Foxes, som er vel de bedste, den bedste epic, man kan få lige nu, ikke? Så den kommer vi i hvert fald til at kunne få, venner. Det gør vi. Men om vi, måske får vi også nogle flere legendaries på holdet. Jeg håber også, vi kan få en mythical på holdet, men det kræver altså, at vi får nok til, at vi rent faktisk kan udvikle den til guld. Ellers så er den ikke god nok. Den har kun 18 millioner pet power. Vi kan ikke skip den her. Hvad bliver det? Legendary. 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 Vi vil have mythical. Venner, vi kan ikke købe flere æg lige nu. Vores inventory er fyldt. Damn. Okay, men vi er lige nødt til... Vi er i hvert fald nødt til at rydde lidt op, så. Fordi vi har en masse pets, som vi så ikke skal bruge i hvert fald. Vi må... Jeg tror, vi er nødt til at clear en del af det her. Vi kan selvfølgelig også bare gå op og så lave en masse guldpets, og så laver vi dem til rainbow pets. Det tror jeg faktisk, vi gør. Så er jeg fri for at delete ting. Og vi har kun brugt 100 milliarder lige nu. Det er jo ingenting, venner. Det er jo ingenting. Damn. Okay, men vi skal jo faktisk hen til byen. Fordi det er jo der, man laver guld. Det er godt nok længe siden, jeg har lavet nogle guldpets. Det må jeg være helt ærlig omkring. Det er det altså. Men det er jo altså lykkedes os at få en mythical indtil videre. Vi håber selvfølgelig, at vi kan lave den til noget mere. Der burde være sådan en knap, hvor den bare tog alle pets, og så lavede den til guld. Det må så gerne koste lidt ekstra. Det vil jeg faktisk ikke have noget imod, at man så gav lige lidt ekstra diamanter, for at den automatisk gjorde det selv. Men ja, sådan er det åbenbart. Jeg begynder at forstå, hvorfor at det koster mere at købe de her guldæg, fordi det er godt nok... Jeg er ikke fan af at gøre det her. Det er faktisk ikke fan af at gøre det her. Og min tidligere udtalelse med, at man kunne betale sig for, at den gjorde det her for en, det underminerer sådan lidt ideen om, at folk så vil købe guldæggene, tænker jeg. Fordi så kunne man jo bare købe de her, og så få den automatisk til at gøre det for en. Så ja, yeah, I don't even know, man. Der skulle måske så være en chance for, at den kunne fejle på nogle af dem, hvis man fik den til at gøre det for en. Man kunne måske finde sådan en gyld middelvej. I don't even know, men altså... Jeg hader det her! Okay, det lykkedes mig at komme igennem her, og nu har vi jo altså en masse guldpets her. Hvilket jo... Jeg er lidt svært ved at vurdere, om vi ville have fået flere eller færre guldpets på 100 milliarder. Ej, vi ville nok have fået væs. Det kan vi vel regne ud. Så for de her små 100 milliarder, vi har brugt, der har vi fået 51 guldpets og en enkelt mythical. Okay. Det er ikke dårligt. Så lad os prøve at se her, venner. Guldægget. Hvis vi åbner 3 på én gang, så bruger vi 9,45 milliarder. Det vil sige, for 100 milliarder, der får vi omkring 10 pets. 10 guldpets. Og hvad var det, vi fik før? 51, over 50 eller sådan noget? Det er jo sindssygt meget mere value, vi får. Det er jo helt crazy. Vi kan godt være, at vi skal lave lidt arbejde, men det der ser til at føle på. Holy moly, man. Damn. Jeg tror også lige, det betyder, at jeg simpelthen er nødt til at rydde op herinde. Fuldstændig. Jeg er nødt til at alt, som jeg ikke skal bruge mere på nær dem, som er legendary, dem bliver vi simpelthen nødt til at sige farvel til. Så ja. Vi kommer til at sige farvel til nogle pets nu. Det bliver altså nødt til, fordi vi skal have så meget plads i vores inventory som overhovedet muligt. En ting, jeg virkelig ville ønske, man kunne, det var, at man kunne sige,
vel alle, eller man måske kunne tage musen sådan, og så trække over alle de pets, man gerne vil markere, som man vil gøre noget med. Fordi lige nu, der skal jeg sidde og vælge så mange manuelt her. Og det er da lækkert nok, at jeg kan vælge dem alle sammen og slette dem alle sammen på én gang. Men jeg vil ønske, der var en nemmere måde at markere på. Sådan for eksempel, jeg kunne sige, tag alle pets, som ikke er legendary, under x antal pet power eller sådan noget, og så slette dem. Fordi så skulle jeg ikke sidde og trykke så meget. Men selvfølgelig, det er vel også lidt et luksusproblem, at man føler, at man sidder og trykker for meget her, når man har så mange gode pets her. Men vi bliver simpelthen nødt til at rydde ud, fordi den her måde at åbne de normale pets, det kræver altså noget mere plads, det gør det altså. Heldigvis er vi nu ved at være i bund her, og jeg skulle gerne have valgt alt, som ikke er legendary. Okay, lad os trykke delete. Okay, så nu har vi her. Det vi har tilbage, det er vores legendaries, plus dem, jeg har købt for Robux. Og så har vi simpelthen også alle de pets herop, som vi skal bruge. Og nu skal vi i gang med at åbne igen. Vi er også nødt til at have noget mere lock på, for der er rent faktisk alle tiden er gået med dem her. Så vi skal have noget nyt på. Det tager lang tid at gøre det her. Og af med hørebøfferne. Yes. Den her, den kunne vi ikke skippe, eller hvad? Der var en legendary. Vi starter hårdt ud, venner. Vi starter hårdt ud, okay? Jeg lader den her køre, til vi rent faktisk har fyldt hele vores inventory op. Eller at der dukker en mythical op. Men der er lige en ting, der slår mig her. Vi kunne jo egentlig... Nu har jeg fået rigtig mange af dem her igen, ikke? Og dem kunne vi godt lave til guld og sådan noget, ikke? Men det vi kunne gøre for at lette sådan mængden lidt, det er, at vi kunne for eksempel sige, at jeg mener, man kan vælge, at der er nogle autosettings her, ikke? Så kan man sige, at man skal autodelete epics, det vil sige, når den åbner en epic, så deleter den dem altså. Og det kunne måske være meget brugbart for os, fordi så får vi kun legendaries og mythicals. Det kunne måske være en meget cool test at lave. Så ved I hvad, de hernede, jeg kunne godt lave dem til guld, men jeg tror, at det er ikke, fordi det giver mig så meget. Det vi rigtig skal have for at gøre vores team bedre, det er faktisk som minimum en legendary. Så jeg tænker, at jeg lige clear inventoryet. Ved du hvad, jeg kan bare lade dem være. Jeg behøver faktisk ikke gøre noget ved dem. Jeg kan lade dem være, og så kan jeg sige, ved du hvad, du skal slette epics. Så den kun gemmer, hvad det hedder, legendaries. Okay, det kan vi gøre nu. Det kan vi teste. Det vil sige, alle de der, de burde være slettet nu. De burde slet ikke være der. Der står godt nok 3 dernede. Vi er nok lige nødt til at lave en test her, inden jeg sang for alvor. Der står 6 pets her. Ved du hvad? Jeg er faktisk lige nødt til at klæde ud her. Jeg skal være sikker på, at det virker. Alright, nu har vi simpelthen klæret ud her. Det vi nu skal være sikker på, ikke, det er, at det, hvis jeg nu åbner et her, ikke, så burde den simpelthen slette alt på nærmest, der var legendary. Lad os lige lave en tester her, så se en gang. Lad os prøve at se her. Nu åbner den 3 her, ikke? Det var 3 epics. Så går vi lige ud igen, og så kigger vi lige her. Der er ingen epics. Super, vi kan godt lade den stå sådan her. Så ved du hvad? Take it away, man. Og så går jeg lige væk fra computeren, så kan den lige stå og køre der igennem. Jeg tror faktisk, vi kan komme igennem alle milliarderne på den her måde. Vi tester i hvert fald. Vi tester, venner. Damn, venner. Den er bare kørt mega længe nu. Og vi har stadig 243 milliarder. Men det er jo fuldstændig crazy. Altså, jeg ved simpelthen ikke. Det tager så lang tid at komme igennem de her milliarder, når man køber de normale æg. Så jeg må nok erkende, at vi har virkelig spildt mange penge ved at købe de der guldæg. Altså, bevares, vi har sparet os for tid. Men vi har kunne have de sindssygeste team, hvis vi havde købt det på den måde førhen. Lige nu ved jeg ikke, om jeg har fået nogen mythicals overhovedet, for jeg har ikke holdt øje. Jeg har lige været væk fra computeren. Jeg ved, jeg har fået legendaries i hvert fald. Det kommer vi ikke udenom. Men hvor mange legendaries vi har fået? Det er jo spørgsmålet. Jeg tænker, vi måske kunne lade den her køre ned til 200 milliarder. Vi er på 235 milliarder lige nu. På den måde, så har vi stadig 200 milliarder, som vi kan bruge, hvis ham der, den omrejsende handlende, han er kommet forbi. Og det handler egentlig bare om, jeg gider ikke sidde og vente til, den kører ned på 0. Det tager så lang tid. Det tager så lang tid, at I drømmer ikke om det. Så det gider jeg simpelthen ikke. Så vi lader den køre ned til 200. Skal vi sige den her med 200 nu? Jeg gider ikke vente mere. Jeg gider ikke. Okay, vi tager hørebøfferne på. Okay, det er den sidste, vi får åbnet den her, ikke? Sådan. Jeg gider ikke vente mere. Jeg vil se, hvad vi har fået. Vi har åbnet over 700 pets, og det skal siges, at jeg en gang har reset den her nede, hvor der var 200 pets. Så vi har formentlig åbnet måske over... Ja. Det er sådan 900 pets, hvis det var 200, der var det omkring. Jeg kan ikke huske det. Men lad os se i omegnen af 700 op til 1000 pets af det, som vi har fået ud af det indtil videre. Og vi har så fået den til at slette alle epic pets, så vi har kun gemt legendaries. Okay, lad os prøve at se. Holy moly. Holy moly, der er mange legendaries her. Er vi? Vi har faktisk ikke fået en eneste mythical. Det hedder med skuffende. Men til gengæld har vi vold mange legendaries. Vold mange legendaries. Inden vi begynder at gøre for meget, så lad os da lige... Se, om der skulle være kommet en lille rejsende her. Jeg ved ikke helt, hvor han skulle gemme sig hen, han eller hun. Jeg ved jo ikke, hvem det er, og hvor vedkommende kommer til at være henne. Jeg ved bare, at de skulle gå rundt. Det står der i hvert fald. Der står teknisk set ikke, om de går rundt. Der står bare, at det er en omrejsende handlende.
Men hvor vedkommende gemmer sig, det kan vi jo ikke vide. Åh nej, det kan vi jo ikke vide. Men vi tager lige en runde her, inden vi går ned og laver Legendaries om til Golden. Og så får vi i hvert fald som minimum én ny Golden. Eller én ny Rainbow Legendary beholder. Det kommer 100% til at ske. Okay, der er ikke nogen rejsende her. God dang. Der er ikke nogen rejsende her nede ved? Nope. Alright, vi skal hen på guldstedet der. Vi skal have nogle Empyrean Legendaries her. Og vi kører med 100%'erne, fordi... Altså, vi vil gerne bare 100% her. Vi vil være sikre på, at vi får dem. Og for mig vil jeg sige, uden at vide, hvor vi ender sådan rainbow-mæssigt lige nu, så vil jeg sige, at det her har været det værd, at vi har slettet epicsene, fordi epicsene har ikke den store værdi for mit hold lige nu. Bevares, vi kan få nogle flere på vores hold, og måske erstatte nogle af dem med nogen, der har et par millioner mere pet power, men i det samlede billede, så giver det altså ikke særlig meget for os kontra det her. Her der får vi jo altså legendaries. Som når de bliver rainbow, så har de jo altså nogle 40 millioner pet power. Vi tager den der. Og så de sidste tre, vi kunne godt... Skal vi riske den og sige 44% forbid? Vi fik den! Yes, vi riskede en. Okay, det vil sige, nu har vi altså... Vi har altså en god slat af dem her, så vi kan i hvert fald få en eller to. En eller to. Vælg, er der kommet flere upgrades? Altså, lige se, er der kommet flere upgrades? Nope, vi har dem altså. Jeg ved også godt, at vi kunne have gemt alle de pets, vi har, og fuset dem. Og der er også flere, der har skrevet til mig forskellige teorier til, hvordan man kunne få nogle legendaries. Det skal dog siges, at i sidste afsnit, hvor vi desperat prøvede at få en mythical med at fuse. Der er flere, der har skrevet til mig, at man kan slet ikke fuse til en mythical. Rip. Men lad os prøve ikke at udlægge en god stemning for meget. Vi skal nu have nogle flere rainbows her, ikke? Så lad os se. Vi kan i hvert fald få to. Og ved I hvad? Det er altså lækkert. Det er super lækkert. Så nu tager vi lige... Vi kører en 100% her. Oh yes. Oh yes. Vi elsker det, venner. Vi elsker det. Det vil sige, nu har vi altså... skal vi lige equip de bedste pets her, ikke? Så nu har vi tre Rainbow Legendaries. Og jeg kan se, to af dem, de skal lige have nogle nye enchants. Det skal de altså. Vi kan også tage de her Empyrean Foxes lige at lave en enkelt Rainbow, fordi det er teknisk set en opgradering for os på nogle af petsene her. Lad os prøve at se. Det burde det være i hvert fald. Så vi equipper bedst, så har vi lige fået... den har 27 millioner, den er faktisk rigtig god. Så vi skal lige enchante dem. Og så, vi har jo stadig masser af penge, så vi kunne godt lade den køre igen. Og håbe på, at vi kan tilføje endnu en Rainbow Legendary til vores hold. Eller få en mythical mere. Men først er vi jo altså bare nødt til at lave en enchant mere. Det virker heller ikke, som om der er en omrejsende her. Jeg kunne godt tjekke de andre områder derovre. Men ved I hvad? Jeg tror simpelthen ikke på, at han er her lige nu. Kan der ikke stå noget i chatten, når han er? Traveling Merchant has departed. Okay, det står i chatten. Okay, så han har været her. Han har været her, men han er væk. Okay, det skal vi så lige holde øje med. Det vidste jeg så ikke. Okay, men jeg fyrer lige nogle enchants på her, og så kører vi videre med at åbne. Så jeg har lige fyret nogle hurtige enchants på, så den ene Empyrean Legendary Rainbow Drag, den har fået Strength 3, og den anden har fået Super Teamwork, og den anden Empyrean Fox, den har fået Strength 2. Vi kunne godt sådan lige gå efter noget mere, men venner, vi har nogle flere ting, vi skal åbne. Skal vi poppe noget mere lock? Det ser ud som om, vi skal have mere lock på. Lad os prøve at se. Så Ultra Lock skal vi lige have poppet lidt op, og jeg tror også Super Locken her, ikke? Fordi det kommer til at tage noget tid, venner. Det kommer til at tage i hvert fald nok en halv time, i hvert fald, hvis vi skal det hele igennem. Og så skal jeg så lave noget andet igen. Jesus Christ. En anden ting, mens det her kører. Prøv at se, venner. Mens det her kører, så kig lige op i venstre hjørne af skærmen, fordi der har jeg chatten åben nu. På den måde, så burde vi altså kunne holde øje med, når Traveling Merchant kommer. Så kan jeg lige gå og sige, står der noget med grøn skrift? Hvis der gør det, så ved vi, at han er der. Venner, vi er igennem. Vi har nu 87 millioners fantasy coins tilbage. Og jeg har haft den chatten stående åben, mens vi har gjort det, så lige at kunne løje med, om Traveleren kom. Og det er han altså ikke. Og vi har heller ikke fået nogen mythical pets. Og der må jeg jo altså bare lige sige, at mythical pets, jeg tror, hvad har jeg åbnet? Tæt på 2.000 pets. Og jeg har fået et mythical pet. Så det er uhyre sjældent. Og det er vel at mærke, selvom jeg har købt den her, der hedder Mythical Hunter til... Var det 18 eller 1900 Robux, hvor der står, at vi har en signifikant større chance for at få mythical pets. Og jeg skal da sige, hvis det er signifikant større chance for at få den, så vil jeg slet ikke vide, hvad også det var, før jeg fik det her Game Pass. Jeg kan selvfølgelig også have været umådelig uheldig. Jeg har også det normale Log Pass. Så plus vi har de her midlertidige Log Passes på. Jeg ved ikke, om man skal lave en kombination, hvor man har... Nogle af tingene på, og andre, det kan godt være, at de her to slet ikke skulle have været de her, sådan, der har virker x antal måder, slet ikke skulle have været på. I don't even know. Men jeg må bare konkludere, at mythical pets, de er møj sjældne, eller også er jeg møj uheldig. Eller en god kombi, hvem ved?
Anyways, vi skal kigge på vores legendaries her, og der... Ja, vi skal ikke have mere log på lige nu. Og der må vi jo altså sige, der er jo i hvert fald nok til nogle golden, nogle af dem. Så det synes jeg sådan set bare lige, vi skal få gjort, så vi kan se, om vi kan få en rainbow mere, ikke? Det vil jo altså ikke være helt dårligt. Vi går med 100% af dem. Vi kunne godt riske den for at få et par ekstra af dem, men ved I hvad? Jeg vil egentlig hellere være 100% sikker på, at jeg får de her, så vi kan få et nyt member på vores team. Så vi kan få en ny rainbow base. Og måske en ekstra en, hvis vi er rigtig heldige. Det tror jeg ikke, vi er. Jeg tror, vi ender med en mere på holdet. Vi kunne tage en 88'er. Hvad har vi? 5 der? Og... Skal vi riske den? Yes! Så er vi også nødt til at riske den sidste, fordi der har vi jo heller ikke nok til en 100%. Men det er også en 88%. Så please. Yes, vi gjorde det. Godt, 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 godt. Det vil sige, at vi scorede altså lige af nogle gode pets der. Det går vi altså. Men nu skal vi lade dem til Redabos. Og vi tager dem her. Vi har nok til en 100%. Det er fantastisk. Vores pet, den ender på 41,8. Det er faktisk det bedste pet, vi overhovedet har nu. Den har en chestbreaker enchantment på, og den skal vi selvfølgelig lige have lavet op. Vi kan ikke have sådan en siddende på os. Vi er simpelthen nødt til at have noget, der giver noget strength eller noget super teamwork eller et eller andet super lækkert. Det er vi simpelthen nødt til. Og vi er... Nej, vi skal ikke have teamwork. Vi skal have noget vildere. Noget vildere, venner. Noget vildere. Åh, vent, det er den forkerte. Den der. Det er den der, vi går efter. Agility, hvad sker der, mand? Jeg skal ikke bruge agility til noget som helst. Diamonds 2, når man har rendende hopmåner. Strength 3, jeg tager den. Ja, tak. Det vil sige, at vi nu har et hold her med 4 legendary rainbows på, som alle sammen har en pet power på over 40 millioner. Det vil sige, at vores dårligste pet lige nu er altså nede på 23,6 millioner lige nu. Det er rimelig vildt, må jeg sige. Men det kan blive endnu vildere, hvis du liker den her video og joiner Moose Army ved at trykke subscribe. Og næste gang, så må vi se, om vi kan finde den omrejsende handlende. Og vi kan få nogle mythical mere. Vi skal da se dem i guld, vi skal da se dem i rainbow. Men lige nu har det altså møj lange udsigter. Men så følg så med, giv video en like, og vi ses, venner. Hej hej.